Hej YouTube, det er Markus her. Hvor vi spiller, på min nye kanal, Og mig og Andreas, vi sidder og spiller Dead Island, som vi har det sjovt med, og Anton han er ved at downloade det. Og så vil jeg faktisk bare lige vise Andreas, der sidder her og bokker med hans ben. Det ser sådan rimelig dumt ud. Sidder bare der og bokker. Det ser faktisk rimelig dumt ud, det gør. Oh damn. Lol. Men i hvert fald så tror jeg kommer til at lave nogle episoder med det. Dead Island. Ja. Min bitch. Så må han blive nummer halv. Ej, I skal lige tale pænt til YouTube, I gør. Men i hvert fald, i de næste episoder kommer vi til at tale meget pænt til hinanden. Og respektere hinanden. Puha. Overhovedet. Hvorfor skulle jeg lige vide det? Ej, fix nu det med den dør der. Bip, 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 bip. Hvor er du henne? Men i hvert fald, der kommer nok til at være mange episoder med både Dead Rising og Dead Island. Ja. Hvad? Lol. Og vi vil også vise lidt, hvordan man dræber zombier meget hurtigt. Ja. Øj, hende har du nakket. Når jeg forresten, hvis I møder toxikere, så skal I ikke lige sige noget om mig. De er sindssyge. Jeg hader dem. Dem skal jeg bare lade passere. De er sindssyge. De er så ikke sindssyge. Prøv at se her. Der fik han lige min spark. Ja, og min skat, fuck, jeg kom til at bukke der. Wow, det er heller ikke meningen. Forresten, det er heller ikke meningen. Jeg har ikke det der superangreb der. Ja, det kan jeg da godt se. Det har jeg faktisk aldrig sagt. Nej, det var ikke den. Det var sgu da en anden zombie. For helvede. Man kan altså ikke, hvis man er ham der næren der, ikke? Så kan du altså ikke bare komme løbende, og så bare komme flyvende, og så bare sparke dem lige i hovedet. Sådan en toks der, for de er sådan rimelig sindssyge. Og har sådan rimelig meget liv. Hvad for noget? Der blev du vist lige skuffet der, Anton.
Jeg kan godt lide at smadre zombiehoveder. Det er egentlig rimelig sjovt. Så smadrer vi hovedet på den der zombie der. Nå, men farvel YouTube.